Kylling. Jens, du behøver ikke gå i panik, jeg skal nok flytte mig. Jeg skal simpelthen, jeg kan få den der skide sten igen. Den vil jeg have igen. Hvad? Hvad bygger du det på? god idé, Jens. Kan du så ikke lige stoppe bag på den der blok? Jeg kommer ikke. Jeg tror, det der måske er problemet, det er strømmen.